Jeg vil gerne være ingeniør, fordi at det giver mulighed for et spændende job. Det er jo meget få ingeniører, der går ledige. Det er virkelig hyggeligt studie, hvor at der også er, kan man sige, et højt fagniveau. Vi er i gang med at bygge en undervandsrobot. Det er udfordrende, det er spændende, det er sjovt. Ingeniørfaget, det er jo lagt meget på matematik og fysik. Det handler om at være skarp, og det handler om at være klog.